Jeg hedder Anne-Sophie Jansford, og jeg spiller Maria Reiner her i Sound of Music, som er nonne, der kommer fra Nonnenberg Kloster til familien von Trapp og skal passe de 7 søde unger. Og jeg glæder mig ekstremt meget til at skulle have en hel sommer på Fyn. Nu er solen kommet, og så tør jeg ikke rigtig bede om mere. Ej, det bliver rigtig, rigtig fedt, og jeg glæder mig meget. Og det er en fantastisk forestilling at få lov til at spille med i. Fantastisk musik, og så nyder jeg virkelig at få lov til at spille sammen med 8 helt voldsomt dygtige børn, som gør, at man virkelig skal stå tidligt op om morgenen for at følge med. Og det mener jeg faktisk. Det er virkelig, virkelig dejligt, og alle er meget, meget søde og har været enormt venlige til bare at sige hej og lad mig komme ind i Nyborg Voldspil. I skal komme til Nyborg og se Sound of Music, fordi at det bliver en fuldstændig fantastisk opsætning. Det er udenfor, og jeg har aldrig prøvet det før, men jeg glæder mig, selvom det bliver regn, og vi kommer til at karre det rundt, så bliver det fantastisk, og jeg glæder mig i hvert fald meget, og jeg er sikker på, at vi får en rigtig, rigtig god forestilling.